Vi bruger Rescue Cups, eller vi købte Rescue Cups for at reducere vores antal ammesøer og for at få en bedre gennemløb i vores farstald samt en højere tilvækst. Og det lykkes. Vi bruger ca. 450 gram Rescue Milk og Rescue Smooth, og det koster omkring 8 kroner per gris. Hvis nu vi har en tilvækst på mere end 500 gram per gris, så er mælken jo betalt. Fordelen ved det lave antal ammesøer er jo så en benefit. Og vi føler også, at grisene de performer bedre i smågrisstanden. Man hælder vandet og mælken heroppe i og omrører på kontakten derovre. Og efter et minut, så er det omrørt, og så er du klar til at starte pumpen og køre det ind i stand. Vi har kunnet mærke, at søerne kan passe flere grise. Vi lægger søerne op med antal patter plus 2. Vi har 580 kopper, 5 sektioner af 116 farstier. Og der går vi fra at have mellem 21 og 2200 søer, og så kommer vi op på 2500. Rescue Cupsen skal være med til at nå vores mål på 35 grise per år så, med en okay fravændingsvægt på ca. 7 kg.